Hej og velkommen til denne super sommer speciel udgave af fantastisk fotopost super video podcast. Og mig derfor er på ferie. Der er jo nogen, der må arbejde, så det er ikke mig. Så vi starter op her i sovevarmen, eller det afvekslende sovevær, har det været så lavet. Koldt, mørkt, regnende, solskin, hedebølge. Og hvis man kan lide at spille Call of Cthulhu The Card Game, så er der kommet en lille udvidelse med The Thousand Young. Og hvis man ved, hvad det betyder, så ved man også godt, hvilken gud man har fat i her. Og det går sikkert af helvede til galt. Men det koster 245 kroner, og det er jo en af de bedste spil i verden af alle, Lovecraft. Og det var faktisk, hvad det var for spil. Hvis man nu spiller og godt kan lide Marvel, så har Marvel jo gratis nogle små bitte actionpuff-figurer, som man kan komme ned og hente i sit Secret War actionpuff-figur. Og så man, det kan man punch dem ud her. Så. Og det er gratis, og det er supply last as long as they last. Så det er first come, first serve. Og de er faktisk ret sjove. Og ved med Secret War, så er nummer 4 kommet. Og til 32 kroner, og det er faktisk en af de bedste main sådan årsbegivenhedsserier, som der har været i mange år. Bedste siden Civil War faktisk, og det er faktisk rigtig godt, og det er nummer 4. Og det går knald derudaf, og det ja, Dr. Doom er i topform. Og hvem elsker ikke Dr. Doom? Så er der en modern gothic novel, sådan med unge mennesker og skræk og advarsler og køf og fortidens breve, og vi skal komme efter dig, osv. osv. til 159,5. Og så er der en lille smal ting af Alistair Reynolds, som jeg kunne få fat på i lange tider. Natte halvdyr, hvis man kan lide Alistair Reynolds, så er den 149,5 værd. Det er 100% sikkert. Så er der over i tegneserieafdelingen. Manden bag Astro City, Kurt Bodkin og masser af andre gode ting, har lavet sådan en fantasy-agtig serie, The Awesome Land. Første af spil er kommet Tooth and Claw. Det er kun 85 kroner. Og hvis man er ude til nogle gode fantasy-serier, så er det faktisk ret sager. Det er ikke noget, der er så meget af på markedet, den gode fantasy-serie, men den her ser ganske fremragende ud, faktisk. Og som sagt, kun 85 kroner. Image har sådan noget med, at deres første album er særligt billigt. Det er sådan en slags gateway-drug-agtig. Så er Harlequin, det dysfunktionelle kærestepar for DC-universet, og Jokeren. Så hvis du har det her kærestepar ved siden af, der er altid skænden, så vær glad for, at de her to ikke skulle flytte ind, så bliver det bare meget værre, simpelthen. Og det koster 165, og det er et udvalg af nogle af deres bedre historier. Så er The Wicked and the Damned, Bind 2, en serie, der også er på vej i tv, sådan med et religiøst tema, og Gud vil tilbage og gøre den ikke alligevel, at djævlen og helvede er ud af, men den er ganske fremragende, og Bind 2 til 125 er kommet. Og hvis vi er i gudeafdelingen, så er afslutningen på Thor kommet i sin anden samlede hardcover til 285. Og det er faktisk rigtig godt, og det leder op til, at en kvinde overtager Thors hammer. Ikke at Thor bliver til en kvinde, men at en kvinde overtager Thors hammer. Thor eksisterer stadigvæk i Marvel-universet. Han har bare fået en stor økse i stedet for. Men det er en helt anden historie. Og det er jeg bange for, at det her er den her lille, smalle sommerudgave af Fantastisk Video Podcast. Så jeg håber, I har det rigtig godt ude i sommerlandet. Og pas godt på jer selv, og det vil være med at blive solskolde.